Det er privilegeret, at jeg ved, at jeg er privilegeret. Jeg kan ikke lide ordet. Jeg kan ikke lide lyden af det. Jeg kan ikke lide den skam, der følger med, hvis ikke jeg lever op til dem. Mine privilegier altså. Det er også et privilegium. Bare at have ressourcerne til at tænke over, hvad jeg skal gøre. Mine tanker, de kører i ring. Privilegier, det er som at få de perfekte kort på hånden. Men jeg er bange for at tabe dem alle sammen på gulvet. Eller ikke at spille dem rigtigt. Nogle gange er jeg også bare følelsesløs. Det er privilegeret, at jeg kan gå alene i mørket. At jeg har et koldt glas vand på bordet foran mig. At jeg kan høre kragerne kalde på mig ude foran vinduet. At jeg lever, mens den sortplettede blåfugl stadig er her. Og selvom jeg ikke ved, om jeg kunne genkende sommerfuglen, hvis jeg så den. Det er mit ansvar at finde den. At blive forelsket i alt omkring mig igen. Så naturen ikke bare er et landskab derude foran vinduet, hvor det regner, hvor solen skinner, og det regner igen. Det er et privilegium, at jeg ved, hvad solpletter er, og at jeg så min næse blive født. At jeg kan holde hendes hånd, at jeg ser hende spise mælk og hendes søster klatre i træer, med stærke hænder og hovedet først. Det er mit ansvar at passe på træet i min forældres have, så de begge to kan klatre i det. Προνόμιο είναι η οσμή του καφέ. Είμαι υπεύθυνη για να φτιάχνω μια ζεστή κούπα καφέ για αυτούς που αγαπώ. Il privilegio è il tempo che abbiamo. La responsabilità è non usarlo in fretta. Moje privilegium je můj bezpečný domov a mojí povinností je ho nabídnout těm, kteří ho zrovna potřebují. Am privilegiul de a avea acces la educație, iar responsabilitatea mea este de a-mi forma propria percepție despre mediul înconjurător. Προνόμιο είναι να κρατάω το χέρι της κοπέλας μου. Ευθύνη μου είναι να υπερασπίζομαι αυτό το δικαίωμα για όλα τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα που δεν μπορούν. Il privilegio di apprezzare l'arte. La responsabilità di riconoscere ciò che non lo è. Am privilegiul de a-mi schimba propriul viitor, iar responsabilitatea mea este de a participa activ în acest proces. Moje privilegium je můj červený pas a moje povinnost je ho naplnit známkami. Il privilegio della luce. La responsabilità di vederci bene. Am privilegiul de a respira aer curat, iar responsabilitatea mea este de a nu polua natura. Προνόμιο είναι τα λεφτά και ευθύνη είναι τα δώρα. Moje privilegium je mít ruce a mojí povinností je objímat lidi, které mám ráda. Προνόμιο είναι να μην έχουμε κουνούπια το βράδυ. Είμαι υπεύθυνη να μην σκοτώνω ό,τι είναι μικρότερο από εμένα, πέρα από τα κουνούπια. Moje privilegium je pít pivo a mojí povinností je si s ním ťuknout předtím, než ho začnu pít. Προνόμιο είναι ο ύπνος. Είμαι υπεύθυνη να δρω για ένα καλύτερο μέλλον. Am privilegiul de a privi la un cer înstelat în timpul nopții, iar responsabilitatea mea este de a face eforturi pentru a stopa poluarea luminoasă.
Am privilegiul de a avea o soră, iar responsabilitatea mea este să-i ofer iubire necondiționată. Jeg har engang læst, at vi skriver ikke tekster om naturen. Vi er naturen, der skriver tekster.